Nick Hækkerup, justitsminister. Du har i dag været nede og besøge Politiforbundets hovedbestyrelse og fortælle meget ærligt om, hvilke tanker du gør dig om det at være i spidsen for politiet blandt andet. Hvad betyder det for dig at mødes med politiets faglige organisation? Det betyder alting, fordi jeg ved, at vi de kommende år har store udfordringer på justitsområdet og også på politiet. Og hvis vi skal løse dem, så skal det løses i dialog, ikke mindst med Claus og folkene i Politiforbundet. Vi er vigtige ting. Man kan gøre meget som minister, men de vigtige ting bliver man nødt til at gøre sammen med dem, som ejer virkeligheden. Nu har du haft sådan en halvanden time med forbundsformænd fra alle landets politikreds og politiforeninger. Har du fået noget at vide, du ikke vidste? Har du noget med dig tilbage herfra? Ja, det har jeg. Stort og småt. Store ting om, hvordan hverdagen opleves, men også små, men vigtige ting om, hvorfor kan man ikke have sin motorcykel med hjem, når man er færdig med arbejde, og så starte hjemmefra den næste dag. Altså, og begge dele er vigtige. Altså, det er vigtigt for mig, både de der store overordnede ting, men det er også vigtigt at mærke lidt, hvad det er, der skaber frustration og gnidninger. Claus, hvad betyder det for dig? Claus Oxfeldt, er justitsministeren sådan relativt hurtig er her og møder hovedbestyrelsen, møder dig og viser ansigtet og har en tæt dialog. Hvad betyder det? Jamen, det betyder også alt. Altså, jeg synes virkelig, det er helt, helt afgørende, at vi har en justitsminister, der kan afsætte tid mellem to ministermøder og komme og møde hovedbestyrelsen. Trods alt ikke lige ved siden af justitsminister og noget kørsel frem og tilbage. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg synes, vi har haft en rigtig, rigtig god og åben dialog, og der har været rigtig mange gode spørgsmål og kommentarer, som jeg ved, justitsministeren kan tage med tilbage. Så det synes jeg er rigtig godt. Og det viser også allerede den rigtig fine dialog, vi er startet op på. Jamen, dem vil fortsætte, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Og I kan jo bare nikke til mig, hvis det er sandt. Det vil sige, at det er to glade mænd, vi har stående her i dag. Det er rigtigt, ja. Tak for det. Selv tak.